velkommen til. Den næste video her, den bliver faktisk lidt en tredelt, vil jeg skyde på. Fordi det er om, hvordan jeg har lavet mit badeværelseslys smart. Fordi alle enhver kan jo tænde og slukke en kontakt. Det behøver vi sådan set ikke homey for. Der kan vi bare bruge en helt gammeldags tænde og slukke kontakt. Men det som jeg synes har været smart, det er hvis den samme knap betyder noget forskelligt alt efter om det er dag eller nat. Så hvis man tænder lyset om natten, så bliver man ikke blændet af diverse spots, eller en lampe der står på, eller en pære der står på 100%, men derimod et sværere lys, hvor om dagen så må der gerne være fuld knald på. Og så er der selvfølgelig også det her med, vil man lade lyset stå og brænde hele tiden. Vi har for eksempel børn, og de er ikke altid lige gode til at slukke for lyset efter sig. Så en timer, der selv slukker for lyset, er måske også en meget smart idé. Og så en ting, som jeg også har bygget på mit, det er, at jeg har sat en bevægelsessensor. Selvfølgelig ikke kun for, at lyset tænder automatisk, for det gør det også. Men også for, at det kan forlænge timeren. Hvis nu folk er i bad eller noget andet, som tager længere tid, end det timeren er sat til, så forlænger den timeren i stedet for at slukke lyset først og vente på, at der er nogen, der står og vinker. Fordi det synes jeg faktisk også er pisseirriterende. Så alt det har jeg taget hånd om, men som sagt, vi deler det lige i 3 dele. Den første del her bliver en kontakt, der er forskellig fra dag til nat, og så bygger vi resten på i følgende videoer. Vi starter med, ligesom sidst, at lave et flow, og vi tager lige en kontakt, badkontakt, tænd. Nu kalder jeg lige den 2, for jeg kan ikke huske, hvad det er, jeg har kaldt min oprindelige kontakt. Men vi starter med bare at sige, at vi vil gerne have en kontakt på bade, hvad er renset. Der, on button pressed, bad kontakt. Og klokken. Ja. Vi siger mellem 05:00 og midnat. Så vil vi gerne have, at bade der. Væglampe. Der har vi så igen en pære, som også kan stilles til forskellige niveauer. Og i stedet for bare at vælge tænd, så vælger jeg justere til 100%. Fordi mellem klokken 5 og 00, det er jo dagtiden. Så der vil jeg gerne have fuld smæk på den pære der. Så tilføjer vi lige en ekstra, for jeg har også nogle spots derude, og de kan ikke stilles, så de skal bare være tændt. Så når vi så til den første else. Det er jo så, det er jo så, hvis knappen bliver trykket, og klokken ikke matcher det kriterie her, det vil sige om natten. Så der vil vi egentlig gerne have, at den der væglampe, den er justeret til for eksempel 11%. Det kunne lige så godt være 10, whatever. Og vi vil også godt være sikre på, at spotsene er slukket. Og save. Nu prøver vi lige at trykke på test. Jeg glemte sgu da lige at flytte dem. De skal selvfølgelig ned under else. Så tester vi lige igen. Rigtig nok. Nu er det selvfølgelig fordi, at den matcher dagtid, så kører den de der. Hvis vi nu lige ændrer den her til hvad er klokken nu? Den er 15:36. Så siger vi bare, at det kun er til klokken 14, for at vi lige kan teste det.
så matcher den ikke det kriterie, og den kører de andre, så det vil sige nat mode. Og det var egentlig alt det er i forhold til at få kontakten til at gøre 2 forskellige ting. Det jeg har valgt så også at lave, det er, hvis vi lige prøver at finde den herovre. Bad lys op. Det er i det tilfælde, hvor hvis nu vi siger, at den er efter midnat, men jeg stadig er fuld vågen, og egentlig bare gerne vil have masser af lys derude, fordi at jeg måske skal børste tænder eller noget andet, så har jeg simpelthen lavet en her, hvor der står, at den her, der hedder dim button, altså selve lys op og ned, hvis den bliver trykket på op-knappen, så laver den reelt set samme flow som den ellers, som kontakten, den vi lige har lavet, den vil lave i dagtid. Så det vil sige, den tænder for spotsene, og den justerer lyset til 100%. I skal ikke lige tage de andre endnu her, for det kommer. Det kigger vi på i en anden video. Og tilsvarende i den her, jeg har her, der hedder bad lys ned. Der hvis den modsatte knap bliver trykket, jamen så kører den selvfølgelig lyset ud fra nat mode. Og det er jo selvfølgelig det modsatte. Hvis der stadig er masser af knald på lyset, men jeg egentlig gerne vil have det lidt mere stille og roligt, så kan man override den med kontakten. Og min sluk er reelt set bare sluk. Den er rimelig simpel. Den er faktisk ligesom vi kiggede på i vores sidste video. Ganske almindelig sluk alle i den her, i den her gruppe. Og det var egentlig bare det for den her lille video. Jeg synes det er meget, det er meget enkelt det her, men vi får stadig lige lov til at bruge else, og det gør at vi ikke behøver at lave 2 flows for at opnå både en dag- og natfunktion med samme knap. Det var egentlig bare det for den her video. Så i næste video så bygger vi timeren på, og så må vi lige se så i videoen om det er nok til en hel video, eller om vi også bygger sensoren på der, fordi den med sensoren, den er lidt mere omstændig, fordi der tager vi også højde for, hvis nu nogen manuelt har slukket for lyset, og til, sensoren bliver udløst, så skulle den stadig gerne tænde for lyset. Så der har jeg lavet nogle tjek og noget, sådan så at man tager højde for, at folk piller. Men det tager vi lige senere video. Og så er I selvfølgelig stadig velkommen til at komme med kommentarer og input, forslag og så videre. Så tager vi den derfra.